der synger det vers. Skal vi tage hele sangen? Det er dig. Lad bare mig spille alene. Ja, spil du alene, Johnny. Sådan har det. Farvel til Texas, farvel til New Orleans, farvel til Kentucky og de gamle evergreens, nevergreens. Der er 509 du. Så synger du, Anna. Jeg skal synge. Du skal synge det vers, du altid skal synge. Lygterne tændes på byens boulevard, længslerne brændes ud af byen i en fart, i en fart. Der er 500 lige væk herfra. Og med hånden på ret, hold mod Karpol, der dukker bjergene op på Daltons sigtekorn, sigtekorn. Og der er 500 mil til et hul i jord. Joe Dalton, og hans brødre tager afsted.